Vi havde haft nogle udfordringer med vores lille dreng, som ikke er så lille mere, hvor han i nogle perioder havde været ked af det og udtrykt sine følelser ved at kaste og smide med ting, hvor vi ikke vidste, hvordan vi skulle håndtere det på en... Altså det gentog sig ligesom. Vi kunne ikke rigtig komme ud af den der spiral. Så synes jeg, det lød som et rigtig godt tilbud at få måske nogle professionelle, der kunne sige, at man kunne gribe tingene an på en anden måde. Og så er det jo et gratis kursus, og man har mulighed for at tage begge forældre og være sammen om det. Og så er det en god ting, at man får et fælles sprog omkring børneopdragelse, fordi man kan godt sidde og synes det samme, og så sige to vidt forskellige ting, eller misforstå hinanden som voksne internt. Og der har det faktisk været rigtig godt at få nogle begreber sat på plads, så man får et sprog omkring det. Og der er rigtig mange par, som man kan spejle sig i, så man ligesom synes, ej, det er præcis det samme. Det kunne lige så godt have været os, der oplevede det der med at skrue et barn ned i en flyverdragt fredag eftermiddag, hvor der er stress, og man skal ud og købe ind og lave mad og sådan noget. Så det hjælper faktisk bare at høre de andres frustrationer, og så kunne se sig selv i det, og så på en eller anden måde prøve at finde ud af, hvordan man takler det, og hvordan man bliver bedre til at bevare roen i sådan nogle situationer. Mm-hmm. Ja. Og så det er et fortroligt rum, altså hvor det er jo ikke sådan, at man sidder og udleverer sig selv, men der er alligevel, man fortæller jo om det, der man er udfordret af til daglig, og det er faktisk også, jeg kunne i hvert fald mærke, jo længere tid kurset skred frem, det der med, at når man hørte nogle af de andre forældre, hvis historier man jo var blevet involveret i, når det så gik godt, at det glæder også en, at man kunne ligesom mærke det der med, ej, hvor er det dejligt, at noget virker. Det har skabt nogle forandringer her, og mange andre steder også, hvor man ligesom, altså man kan jo bruge det i relationer til alle mennesker, når man ligesom forstår, at det her, det er en følelse, du skal igennem. Det kan godt være, at jeg ikke skal prøve at påvirke den følelse. Jeg skal ligesom, det er sådan en af de tricks, der er, ikke? Man ligesom følger med ned, indtil folk er klar til at vende op igen. Og det kan man jo bruge i alle mulige sammenhæng. Man skal se ind i noget, som kræver noget af en. Men det er noget, jeg vil anbefale, fordi det er jo en mulighed, en gratis mulighed, man kan tage.